Jamen, en kamp med få mål er jo herlig nok, hvis igen, hvor er vi i turneringen? Er det der, hvor at de europæiske pladser bliver givet fri, eller er det mod at ryge i kan man sige, mod nedrykning? Så det kommer jo lidt an på, hvad det er for en opgave, hvad er det for en gameplan, hvad er det for en betydning, kampen har. Derfor kan en utrolig velspillet kamp jo godt være en kamp med meget få mål.